You're listening to the Danish Tubecast, the #1 podcast for those learning Danish. If you like what you hear, please leave me a review within the Apple Podcast app, on Google, or wherever else you might be listening. It will help other people find this podcast and let them know that you enjoy it and find it useful. Also, if you would like to be a guest on the podcast, if you are learning Danish and would like to come along, chat, learn a bit of Danish on the fly, you can do exactly that. Or maybe you speak fluent Danish already and just want to have an interesting conversation. If that sounds like something for you, you can write to me at danishtuberocks@gmail.com or find me on Instagram at Danish_tube. Let's get into today's episode. Danish Tube. Fy for satan i helvede, vi er tilbage for at bande en masse på Danish Tubecastet. Mit navn er Liam, og jeg, eller vi, kommer med nogle beskidte ord i dag. Jeg siger vi, fordi jeg har 2 gæster med på showet. Eller måske skal jeg sige, at jeg har en co-vært med. Brooke, du er med endnu en gang, og du skal forsøge at tage mit job, ikke også? Ja, jeg kommer for dig. Yes. Det har vores ven Thor, han har sagt, at du var så god, at jeg er ude, og du er inde. Så. Det er sjovt. Det bliver en eksplicit episode til de voksne i dag. Så hvis du er teenager, skal du fuck af. Nej, var det for meget? Var det for meget? Det er måske for meget. Undskyld. I må gerne være med, hvis du er teenager. Det er okay. Setting the tone. Ja. Det sker tit på podcast, at man tager en ekspert med, men ja, altså så kommer man virkelig ind til kernen på emnet. Men det har vi ikke råd til på Danish Tubecastet endnu, så vi må nøjes med min ven Brett. Hej Brett, velkommen tilbage. Så, hvordan går det? Det går mega godt. Du er tilbage. Det er anden gang, men teknisk set er det måske 3. gang. det er teknisk. Ja, det glemmer jeg aldrig. Første gang mødte vi, men vi fik ikke optaget vores samtale, så det gik bare væk. Det blev væk. Det var en misforståelse. Ja, en misforståelse. Men den anden gang, jeg tror, at vores anden gang var meget bedre, så det virkede. Jamen, Brett, jeg skal selvfølgelig introducere dig jeg skal introducere dig over for Brooke. Så Brooke, Brooke og Brett, det klinger godt. Hey, hvad så? 2 amerikanere på podcasten. 2 against 1. Yeah. Yes, our strange Americanisms. Yes. We're gonna use just pure American expressions. Yeah, Only there's speaking so many. idioms. I get surprised by Brooke sometimes because she says things I'm like, what? I never heard that before. But it's really fun. Som sagt har vi ikke nogen ekspert med, men jeg ved, at Brooke har researchet lidt dagens emner, hvilket er bandeord, swear words. Og Brett og jeg, vi ved måske en ting eller 2 om bandeord. Måske. Jeg tror, vi er måske gode til at bruge den. Måske. Det finder vi ud af. Så jeg vil starte med at spørge her. Hvad er et bandeord? Kan I måske forklare det? Er det nogen, der har en idé om, hvad det er for noget? Jamen, det er efter min mening, at bandeord er et ord eller et udtryk, det er uhøfligt eller fornærmende til en anden person. Og det kommer an på kulturen, hvad dette ord kan være, måske. Det ændrer sig i forhold til kulturen. Okay. It's an unpleasant or an insulting word usually for somebody, but this changes over time. Brett, er du enig i, at det altid er noget uhøfligt noget? Ja, det kan godt være uhøfligt, men det er også, jeg tror, at for det meste er bandeord kan være upassende i
mange situationer. Situation, Så man skal ikke bruge dem hvis for eksempel man er omkring børn, eller din mor og far, eller noget sådan. Sådan. They are inappropriate around the kids and the grandmother, måske, maybe. Ja. Og jeg tror, det kommer... oprindelsen er i nogle gange religion, eller når det er tabu i en kultur. Tabu. Det kunne være afgøring, eller er det ord? Afgøring? Afføring. Eller sex. Afføring, eller sex, eller religion. Ja. Brett, forstår du afføring? Ikke endnu, men kan du forklare den? Kan du, Brooke? Hvad betyder det? Okay, så det er ord, som det handler om ens krop, måske, og det måde på ens krop værker. Det handler mere om de ting, som kommer ud af ens krop. Kommer ud, ja. Okay. Stool, shit and piss. Gotcha. Yeah. So Brooke's saying like swear words have their origins in religion or things that are taboo, and stool, I think, is the right word. Shit and piss and stuff. Bodily functions. Bodily functions and waste. Body waste. Ja, sådan. Det er måske et bedre ord end stools. I hate that word. Schools. Bodily functions. That's like a Britishism. I would never say that. Okay, ja, det er det måske. Det ved jeg ikke. Og når du siger tabu, hvad mener du præcist? Oh, sorry, I just realized there's another word which is feces. That could be a good translation for afføring. Yeah. Afføring. Yeah. Feces. Men det er ikke kun feces. Det er like piss og andre ting. det er afføring. Does that summarize all of it? Afføring is like all the ways. Yeah, I think so. Yeah. This is a lovely episode. Ja. Ja, Dejligt. det er en dejlig episode. Vi snakker om lort og pis og alle mulige ting. Og det skal bare blive bedre og bedre. Ja, Selvfølgelig. Jeg tænker på tabu, som det handler om andre kropslige ting som sex, jeg tror. Det er måske andre ting også. So the taboo part is things relating to sex. Måske. Ja. Det kunne være. Har du et eksempel på et ord, måske? Bare hurtigt. Jamen, på engelsk, jeg tror, at fuck, det er meget... Fuck, selvfølgelig. Yeah, fuck. We'll just say that. Og vi kommer til at snakke meget mere om fuck under episoden, så det kan vi vende tilbage til. Jeg vil lige holde en pause og give et shout-out, og det bliver til Josh og Alexandra, hvem var med på Skype Room i går. Yesterday we had a free weekly meeting at 9 p.m. Danish time on Skype, and we had 2 new guests that joined us. So I want to say hey to you guys. Thanks for joining us. And for anyone else that wants to practice their Danish for free, you can do it every Tuesday at 9 p.m. Danish time. The link you can find on Instagram. Just go in my profile and there's a link there. So cool. Okay, så lad os fortsætte med et lille spil. Hvis vi kunne kalde det, eller en lege. En leg. Jeg har skrevet nogle eksempler på, hvornår vi bruger bandeord. So I've written a few example short scenarios of when we might use a swear word. Så jeg spørger jer, hvad for et dansk bandeord vil I bruge, hvis, for eksempel, I tabte aftensmaden på gulvet? So what Danish swear word would you use if you dropped your food on the floor? And my example is, fy for satan. Fy for satan, man. Jeg vil gerne sige, for fanden! For fanden, mand! For fanden.
Usually completed or joined by man, for fanden mand. For fanden, mand. Jeg må sige... fuck, no, nej, just kidding. Jeg vil sige... hvad i helvede? Hvad i helvede sker der? What the fuck is going on? It's kind of funny because all of those examples, fy for satan, for fanden, og hvad i helvede, they all kind of mean the same thing for me, you know. Yeah. I guess fy for satan and for fanden is a bit like, god damn it, what the hell? Something like that, so these religious sort of connotations. Det er alle religiøse. Religiøse, ja. Okay, så lad os tage det næste. Hvad nu, hvis I blev låst ud af jeres lejligheder? Jeg ville måske sige, ej, det mener du kraftedeme ikke. Det mener du kraftedeme. Hvad vil I sige? Jeg vil sige, fuck. Selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Måske vil jeg sige, for søren. Fordi der er et barn omkring mig, og jeg vil ikke være uhyggelig og upassende. Aha, okay. I denne situation. Mm-hmm. Og hvorfor for søren? Hvorfor er det godt at bruge, når der er et barn til stede? Fordi jeg har gennemgik alle Pixar-filmer, og de bruger den meget tit. Okay. Og i en kontekst, der ligesom er for satan, eller for fanden. Så de siger for søren. Og det er den eneste sted, jeg har set den brugt før i Pixar og Disney-filmer. So for søren is basically a softer version of for fanden, for satan. There is a word for it when it's like a softer version, but now I don't remember. Anyone know? It's left me. No, okay. It's like a mild swear word. Yeah. I don't know a word for it. Det hedder noget på dansk, nu kan jeg ikke huske det, men lige meget. Hvad nu, hvis det tog kørte lige for næsen af dig? Jeg vil for eksempel sige, fucking lord, man. Yeah. Sikker en lort. Sikkert noget lort. Jeg vil sige, sikkert noget lort. Sikkert noget lort. What shit? Sikkert noget lort. Sikkert noget lort. And that is if your train left like right in front of your nose, like you just missed it. Hvad med dig, Brad? Kan du gentage situationen? Hvis det tog kørte lige for næsen af dig. So if your train left right in front of your nose, like you're just about to get on it, and it was like, ciao, baby, I'm going. Which happens to me quite a lot, even though I live right opposite the train station. Jeg vil sandsynligvis række ud til den med min arme, kigger i langt herfra og siger, pis. You'd reach out your hand almost in slow motion, probably. You would likely do that, and then just go, piss. For you, when you say piss, what would be the English equivalent for you for that? Jeg tror, at der er ikke en en-til-en, mindst for mig. Og det kommer an på konteksten. Men hvad synes du, Brooke? Jeg synes, det er mere som, shit. Yeah. Det er stærkere på engelsk at sige, shit. Piss, men vi siger det ikke så meget piss på engelsk. Det kan vi, men det gør vi ikke. Ikke på den måde. Som, how do you say, like a exclamation. Et udråb. Udråb. Ikke som udråb. En udråb. Et udråb. Whatever. It's udråb. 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 An outrobe. Yeah, an outshout. It's literally what you're saying. Yeah, for me it's like saying shit, and I feel like they have sort of the same, almost the same sort of weight for me personally, because I don't feel like shit now, at least, is very heavy in regards to, for example, fuck or some other swear words that we use. Maybe it's just me. I feel like it's kind of soft, but
Like I know that Brooke got in a car with her kids the other day and said, "Let's get this shit going." Oh, So if you can say that in front of your two boys, then you know. They were like, gammel er de? more. Like there was silence. Hvad sagde du damn, lige? What did you just say? Kan vi se den? Ja, hvis du må sige det, så må de også. Ja, også? jeg Eller- tror, jeg har sagt den før, men en gang min ældste søn, vi var i bilen, og det var midt om sommeren, og bilen var meget varmt, og han sagde, kan vi lige tænde for the fucking air conditioning? Og han var måske 5 år gammel, og jeg prøvede bare ikke at grine, fordi det var så sjovt. Jeg sagde, ja, vi kan selvfølgelig tænde for air conditioning, men du skal ikke sige fucking air conditioning. Mom, can we please just turn on the fucking air conditioner? Ja, så jeg tænkte, fuck, jeg må sige det ret meget, hvis han siger det. Og jeg sagde, okay, jeg vil undervise dig det rigtige måde på at bande. Fordi man kan ikke bare kaste ordene rundt. Man skal bruge dem rigtigt for at have vægt og i de rigtige situationer. Ikke i skolen. Hvad synes Fair du om nok. det, Brad? Er det rigtigt, at man skal bruge den sådan, når det passer, eller kan man bare bruge den, når man har lyst? Selvfølgelig. Ja, så det er min mening, at siden jeg var en teenager, tror jeg, at jeg har altid været hvad siger man, conservative med mine bandeord. Og Konservativ. meget konservativ. Okay, ja. Jeg har været meget konservativ med mine bandeord. På grund jeg vil ikke være upassende, så jeg har altid hvad siger man, lagt mærke til mine overvælger. Mit overvalg. Mit overvalg. Ja, så, men det er bare mig. Og med tiden tror jeg, at jeg har slappet af lidt mere og været lidt mere fleksibel og brugt mere bandeord. Men ja, jeg tror, at kontekst er selvfølgelig meget vigtig. Det er jo vigtigt, ja. Fordi så det kan hurtigt blive til noget grimt, når man bare smider bandeord ud. Ja, men det kan vi snakke noget mere om. Lad mig lige se her 2 sekunder. Vi havde et eksempel tilbage, og det var, hvad nu, hvis du tog din kæreste på fersk gerning, mens hun eller han knæppede en anden mand eller kvinde? Hvad vil I så sige? Det må være noget virkelig hårdt. So if you caught your boyfriend, girlfriend red-handed fucking I Satan, fucking shit, Lord. Du okay, er vi renser den her ud, alle sammen. Alle for fuck, satan, kraft, dine hele ord for rød. Nej. Hvad tænker du, Brad? Vil du også gøre det? Vil du også være sådan? Ja, det tror jeg nok. Men jeg kan også forestille mig, at en anden vej at være meget stille og En anden måde. en anden måde, ja, tak. En anden måde at være stille og passiv-aggressiv, måske. Passiv-aggressiv. Hvad tænker du, at du laver? Hvad er det, at du laver lige nu? Må jeg også være med? Det er hygge. Jeg vil gerne med, men jeg er lidt vred lige nu, så det tror jeg kan ikke, men ja. sådan. Helt sikkert. Ja, man kan bare sige for pokker og gå ud i værelset. Peace. Man kan også lade være med at bande. Man kan også bare lave det her. Nå,
så går man igen. Hva? Man kan join in. Man kan joine, man kan deltage, man kan spørge, om man må være med. Tak for invitationen. Der er selvfølgelig plads til en mere. There must be space for one more. For en mere. Yeah. So one little cool thing that we picked up there was this thing of the difference between måde og vej. So in måde, a way of doing something is always in måde at gøre noget på, og en vej is only a way of like the road. Which way do we go? Like, vi skal den her vej, eller den her vej. Ja, en retning. En retning, præcis, a direction. Okay, fedt. Vi holder saft susme en pause, og så er vi tilbage om et øjeblik på Danish Tube-kastet. Danish Tube. Thanks again for listening to this Learning Danish podcast for you, the Danish learner. If you didn't know it, I do actually teach Danish. That is my full-time job. So if you are on the lookout for a cool Danish teacher looking to improve your skills or maybe just fine-tune your language, get in touch with me. Write to danishtube.rocks@gmail.com. I would be super happy to hear from you and to help you on your Danish language journey. Danish Tube. Hej igen, vi er tilbage på Danish Tube-kastet. Lad os nu krybe til kurset og snakke om bandeord noget mere. Skal vi starte med et meget åbent spørgsmål, og det er, hvordan har I det med bandeord generelt? Hvor meget banner I? Brett, du har fortalt os faktisk lidt om, at du har været lidt konservativ, du passer lidt på, eller det har du gjort i fortiden. Men nu er du lidt mere afslappet, sagde du, i forhold til bandeord? Ja, især i kontoret, fordi i fortiden, jeg var slet ikke plejer til at bruge bandeord i kontoret. Det var super upassende, det var for simpelthen not allowed. Ikke tilladt, eller forbudt would be like det var forbudt. Forbidden. It was forbidden. Swear words were forbidden in the office. You would be banished if you used one. Nej. I'll go around whispering swear words to myself. Fuck, Lord. Gotta get them out somehow. Nej, men nu, jeg tror, at så på dansk, jeg forstår, at engelsk bandeord er ikke så stærkt, som det er på engelsk, selvfølgelig. Så man kan godt bruge dem. Jeg har hørt en af mine veninder, hun har sagt en sætning, og jeg tror, det var, jeg er en slut for ægger. I'm a slut for eggs. Noget sådan. Men det så på engelsk. Det var noget sådan. Jeg kan ikke huske lige præcis. Det er bare totalt random. Men det var måske var det en slut for slik. Det ved jeg ikke. Alligevel. Og det, jeg forstår, at det, og Liam, du kan svare til den. Jeg forstår, at det lyder meget forskel på engelsk versus på dansk. Fordi på dansk bare de bare hvor siger man carry weight? They don't carry as much weight or meaning. De bærer vægt. De bærer vægt. They don't bear as much weight. De bærer ikke samme vægt. Jeg skriver lige i chatten til dig, fordi vi er på Skype. Bærer vægt. Bærer vægt. Det her jeg spørger Liam om også i forhold til ordet fuck, fordi jeg tror det bærer ikke så meget vægt på dansk i forhold til engelsk. Det føler stærkere på engelsk for mig. Og det er måske fordi det er en engelsk ord, og det giver en anderledes betydning på dansk. To dansker. Yeah. It's like in one language, in English the word fuck is a really strong word, but in Danish it's maybe a little confused, or I don't know, it's more fun to use it within the Danish language for the Danes, so they maybe don't perceive it as such a strong word, although our research, that we will look at later, suggests otherwise. But
Men det er, jeg kan ikke huske året, da forskningen var undertaken. Det var 2011. Ja, så måske sproget har ændret sig allerede lidt. Det kan være, det var mange år siden. Ja. Mere end 10 år, så... Ja, det er meget interessant. Men Brooke, lad os vende tilbage til det lidt senere, det med fuck og de engelske bandeord. Jeg vil spørge dig, Brooke, hvordan har du det med bandeord? Banner du meget? Eller, jeg ved, at du banner foran dine børn, men... Hvordan har du det ellers med bandeord? Og de skal lytte til denne podcast, så pas på. Yeah, so be like, that's my mom. Go get him. Nej. Jeg banner. Jeg vil ikke sige for meget, men der er situationer, hvor jeg føler, det er fint, og det er en sprogstil måske. Det er en måde på at føle sig. Udtrykke sig. Måske, og hvis du har slået sig, eller... hvis du har slået dig. Hvis man har slået sig, kunne man udtrykke sig sådan. For mig, det er bare ord. Ja, der er ikke en religiøs eller dybere betydning for dem, så kaster jeg dem rundt lidt, men jeg er hjemme for mest, så jeg føler, det er fint at sige bandeord med familien eller venner. Jeg vil selvfølgelig ikke bruge dem på supermarkedet, eller hvis jeg har en tale at give, eller det kommer an på publikum. Undskyld, en hvad sagde du? A speech, en tale. En tale, yes. En tale. Og hvis jeg giver en lektion, eller jeg tager til min børns skole, jeg vil ikke bruge dem, men jeg tror, der er et sted og rum måske for at bruge dem. Det giver farver i. Det giver farver til sprog. Ja. Må jeg... Selvfølgelig, du taler bare. Jeg tror også... det er helt fint. Jeg tror også, at de holder meget mere... Og de hvad var det? De bærer mere vægt. De bærer mere vægt, hvis man bruger dem ikke meget og i en bestemt situation. Så hvis der er en tale eller en bog, så jeg kan huske en bog, Big Magic, og i denne bog, jeg tror, at hun bruger ordet fuck bare to gange, men begge 2 gange er det en explosion. Det er så... Eksplosivt. Sådan eksplosivt. Det fanger mands opmærksomhed. Ja, det fanger mands opmærksomhed, og det bærer meget vægt. Så jeg tror, hvis man bruger dem på en bestemt og en thoughtful måde, kan det være passende, og kan det være nyttigt og rimeligt og praktisk. Sådan, nice, gode tanker I har. Brooke doesn't use them too much. She Just thinks enough. it's okay. She says, good enough. There's situations where you should use it, or it's kind of like a style almost, can be. But you mentioned about it being a good way of expressing yourself, and briefly you mentioned about if you hit yourself, or like you, I don't know. Like you stub your toe, or you like hit your hand with a hammer or something. Yeah. Oh God! Which I'm doing all the time. What are you doing at home? Swinging the hammer around. Training in confined spaces.
Men nej, der er også noget forskning bag det med, at når man slår sig, så formindsker det måske smerten, hvis man banner. Så det er også noget om Jeg det. var meget overrasket, da jeg læste den. Liam was saying that there's research that shows that if you like swear, if you hurt yourself, it actually like increases your pain threshold, or you can like deal with the pain better. I thought that was fascinating. All right. So they're okay at banner. Ja. Det er næsten nødvendigt at bruge et bandeord. Ja, det er almost necessary. Ja, så hvis man siger født en et barn, skal man bare banne hele tiden. Okay, ja. Det gør det skal jeg det nok huske næste gang jeg føder. Ja. Remember that next time I'm giving birth. Yeah, exactly, right? Right, guys? Next time you hit yourself in the head with a hammer or you're giving birth. Yeah, exactly. I live a wild life. But you also said they're just words, like these like religious connotations, meanings. You don't really, and I think the majority of us don't. Like, of course, we can read into it, but majority of us don't think about if something is a religious word or whatever when we're actually using it in our daily life. I think, but you would use it with friends and family, maybe not in the supermarket. And Brett talked about that. If you use swear words too much, they sort of lose their weight. You know, they lose their meaning. And you talked about a book where the word fuck was used just twice, but because it was used sparingly, it really caught your attention. It was more explosive in that way. Og jeg tænker nu på en kogebog, som jeg havde engang. Nu kan jeg ikke huske, hvad den hedder. Men det var en vegansk kogebog, og hele stilen handlede om, at de skulle bande meget. Så når du læste opskriften, så var det sådan, at du skal, det ved jeg ikke, du skal fandme røre Jeg har bogen. Skålen. Har du det? Yes. Tag kraftedme, smid hele lortet ind, og altså det er på engelsk, men it's sort of like, put all the shit in, and fucking do this, and fucking do that, like, and you can see like, it's funny, but after a while, it's like, the swear words sort of lose the weight, you know, it just becomes like a stupid thing. Ja, det er alt for meget. Det er meget sjovt til først. Du begyndte at læse kogebogen, og efter jeg tænker, bare kom ud med opskriften. Come on. Kan du huske, hvad bogen hedder? Nej, men I bet I can look it up really fast. The fucking cookbook. It is something like that, yeah. Okay, well, I think it used to be called Thug Kitchen, but they changed the name right. Thug Kitchen. because I think it was... Shout out to Thug Kitchen. I know you're not listening, but Thug Kitchen, thanks for the awesome vegan recipes and the swearing. Ja, okay. Så kunne vi måske snakke om grundene til, at vi banner. Og vi har nævnt nogle ting, for eksempel når man slår sig, det er en grund til at bande. Er der nogle andre grunde til, at vi banner? Any other reasons why we swear, apart from the stuff we've sort of mentioned already? Jeg læste lidt om gruppesolidaritet. Kan man sige? Hvad var det? Gruppesolidaritet. I don't know if I'm... Gruppesolidaritet, ja. Det handler om forhold mellem tror, og det måde, at vi bruger bandeord sammen, og det forbinder os. Det er ligesom kærlige navne med nogle venner. Jeg kan prøve at forklare på engelsk. So social solidarity, the relationships that friends might have, there's some research done that people might call each other like in loving terms. Like I wouldn't. It makes me so uncomfortable to say that. But I can't think of a different word, but maybe other people say like, "Hey, fucker," I don't know. I just love it, like, "Hey, slut." I mean, if you're willing to have sex with me, you're definitely a slut. That's like the implication there. Yeah, men jeg har hørt TV-serien venner, det kalder hinanden
nogle bandeord? Eller også, jeg har noget venner, og så hvis det tættere, at vi grå sammen, the closer we grow together, hvad siger man den? Hvad mener du? Kan du sige det igen? The closer we grow together. Måske jo tættere vi er, jo tættere mere vi noget. Yeah. Okay, så tættere vi er, bliver den, vi har flere muligheder for at være ikke aggressiv, men bruge aggressiv måde at tale. Så, alright, shut the fuck up. Eller noget sådan. Yeah. Så, og det er muligt, fordi vi er så tæt på hinanden, og det er sikkert at bruge denne ord, det vil ikke være misforstået. Ja, helt sikkert. Det er et mega godt eksempel. Fordi jo, det er sådan, du siger lidt, jo mere man kender hinanden, jo flere ord, eller bandeord, eller skældsord, kan man bruge, uden at nogen bliver fornærmet. So the closer you are with someone, the more you can swear at them, or use insults, or use, without insulting them, basically. Jeg har også nogle venner, som er sådan, en af mine bedste venner, hver gang han ringer til mig, det starter altid med et skældsord, eller han skælder mig ud på en eller anden måde. Hej dit langhårede svin, eller et eller andet. Og mine brødre, det er også sådan. Jeg har en bror, som altid taler sådan til mig. Han kalder mig altid noget, et eller andet. Ja, en slut, eller hvad det nu skal være. Kan du lide det? Cleaner du? Eller er det lidt for meget? Jeg synes nogle gange, at det bliver for meget. Ja, nogle gange kan det være sjovt. Jeg synes altid, det er sjovt på dansk, når min ven Jarl, han ringer til mig og siger noget. Fordi han har bare en sjov måde at gøre det på. På engelsk synes jeg måske ikke, at det er så sjovt. Men det ved jeg ikke. Jeg forstår. Det ved jeg hvorfor. Ja. Okay. Så det var gruppe solidaritet, group solidarity, and you talked about in the TV show Friends, for example, they maybe insult each other quite a lot, but it's with love. It's with love. Det er sgu sjovt. Er der andre grunde til at vi banner? Any other reasons? Hi again, and thanks for listening to this episode on the Danish Tubecast. If you would like to listen to the rest of this conversation, you can do so very shortly by subscribing within the Apple Podcast app. Alternatively, you can go over to Patreon, where you can hear the rest of this conversation, as well as get access to Danish exercises, live streams, and some pretty sweet Danish Tube merchandise. Not only will you be supporting my work and making it possible for me to improve this podcast for you, the listener, but you will also get some pretty cool Danish stuff back for your bucks. So if that sounds like something for you, follow the link in the description. Otherwise, I will see you again in the next episode.